så det er alle sammen. Og ja, i dag der har vi en commentary. Ja. Så jeg finder hvad man kan der. Sådan der. Ja, jeg har gameplay her i, hvad hedder sådan noget, Hardpoint. Men emnet i dag, det er, hvad hedder det? Det hedder, hvad for en YouTuber jeg kan lide, og hvad for en jeg vil anbefale jer at se. Ja, lad os komme til emnet. Jeg kan godt lide for eksempel By Ollie, en af mine gode venner. Jeg synes, han er rigtig god, så ja, han får i hvert fald et link. Han laver cut, og så har han også en second channel, hvor han laver let's plays, altså en let's play channel. Ja, så han er ret god. Så har vi Jenno.dk. Han er virkelig god. Jeg elsker ham. Han har også lavet sådan en video, der hedder Det Danske Kok Community. Ja, så hvis I gerne lige vil starte på YouTube, så kan I se den video. Han giver rigtig mange gode råd, så det var i hvert fald et tip til jer. Ja. I dag der tager jeg faktisk flere emner, tror jeg. For jeg tror ikke, det her det er langt nok. Ja. Men Jenno, han har også en JTC kørende. Altså Jenno to Commander. Den ser jeg meget. Den er rigtig god. Så ja. Videre. Så har vi Kofod Game. Han arbejder sammen med, hvad hedder han? Jenno. Og ja, han er også ret god. Ja, han laver også cut-videoer. Men lige pt. Der han stoppet på YouTube, men han laver hvad hedder det? Han laver mange livestreams på Twitch. Så ja, gå ind og tjek ham ud også. Der kommer altså link til alle dem her i beskrivelsen. Så ja. Så har vi sådan en som, eller sådan nogen, som B.R. Strenge, som også de har omkring 140 subs. De er også okay. De laver for det meste vlogs, og lige nu der har de en Terraria Let's Play kørende. Og den bomber de altså bare med, der kommer videoer ud hele tiden. Så ja. Ja. Og så skal vi se efter noget. Så har vi sådan en som, hvad hedder en Sifax Gameplay. Han har også en klan, som hedder Monses. Og ja, den er også rigtig god. Men så tager vi et andet emne, som er, hvad hedder det? Ja, hvordan man starter på YouTube. Og det jeg vil sige, det er, får jeg en computer, der er okay, som min, den koster 7.000. Du kan altid bare lave din egen, den koster lidt mindre. Så kan du, ja, så kan du optage det du vil. Jeg synes du skal komme med i Det Danske Kok Community, som jeg nemlig synes rigtig godt om. Ja, eller i hvert fald prøve at lave kort video. Det er rigtig sjovt. Og jeg morer mig meget med det, så ja. Det er rigtig spændende at være med i det. Du skal også lige huske at skaffe dig en mikrofon. Og jeg har en mikrofon, den hedder en Blue Snowball. Den er godt nok lidt dyr, men det var lige meget. Det er underordnet. Og der får jeg lige et triple kill, så det ja. Ja. Så har vi hvad hedder det? Ja, så skal du selvfølgelig skaffe de spil du skal spille. Du bestemmer selv om du spiller Minecraft eller om du spiller hvad hedder det?
Black Ops 2, eller Modern Warfare 3, 2, eller 1'eren af dem, eller Ghost, eller i det hele taget bare Call of Duty, eller Battlefield 4, eller ja, du kan spille så til det hele. Også Titanfall, hvis det er det, du vil. Ja. Altså, ja. Yeah. Den her commentary, nu er jeg jo meget nybegynder, så jeg er ikke så god til det her med commentaries og alt det der. Så det er jo min første commentary, altså. I skal nok ikke forvente det meste af den, men jeg prøver det så godt jeg kan. Og ja. Okay, videre til gameplayet. Jeg får en 48-21 score, som jeg synes er okay, siden jeg begyndte at spille Black Ops 2 i går på computeren. Som var den 28. tror jeg, eller et eller andet. 28. 2014. Så ja, det synes jeg er okay. Og jeg gamer lige nu for tiden med Black Ops og alt det der, så ja. Og ja, og så skal jeg huske at sige, det var altså en combat training match. Så ja. Og jeg går pænt meget, altså jeg rusher pænt meget, så derfor dør jeg så mange gange. Hvis jeg spillede lidt mere defensivt, så havde jeg nok ikke været død så mange gange. Men det gjorde jeg altså ikke. Så ja. Ja. Så vil jeg bare lige kommentere over gameplayet her til det sidste. Men der er også en grund til, at jeg laver en commentary i stedet for en live-com med det her gameplay her. Og det er simpelthen fordi, at jeg får bedre gameplays, når jeg ikke optager live, end når jeg optager, så det vidste jeg nok godt. Ja. Og der er kommet til Pornhub, så ja. Men jeg synes i hvert fald, at I skal gå ind og tjekke de der YouTuber ud, for de er ret så gode, synes jeg. Ja. Ja. Så ja. Nu kan jeg bare lige nyde det sidste gameplayet, så kan det være, at jeg lige siger nogle små ting, hvis vi kommer på noget, jeg kunne sige. Nå ja, selvfølgelig. Der er lige noget baggrundsstøj, fordi min lillebror han larmer lidt meget, når han spiller Minecraft og sådan noget. Så ja. Jeg kommer også lige til at tænke på, at der måske kommer en Let's Play kanal, hvor jeg uploader Minecraft og sådan noget. Selvom jeg er pænt dårlig til Minecraft. Men det var noget. Det er lige meget. Ja. Og der er et halvt minut tilbage af gameplayet. Okay, der er lige nogle våben, jeg vil anbefale i Black Ops 2 i hvert fald. Der er Vector, lige hurtigt, altså Vector, PDW, og Vector der bestemmer lidt selv, hvad du vil bruge. Jeg går lige ind med Reflex, Laser Sight og Grip, Foregrip. Men ja, det ved ikke, hvad jeg kan lide med. Og så PDW med Silencer og Fastmax. Og hvad hedder den? Den hedder MTAR, men der skal du så helst bruge, Quick Draw og Fastmax, eller Quick Draw, Fastmax og Stock. Det kan jeg også godt.
Så har jeg AN, som jeg kan unlocke nu på PC, men den har jeg på PlayStation. Hvor, ja, det er bare det, du gerne vil bruge til den. Altså, du kan lige prøve at sætte op og prøve det frem, men jeg kan godt lide den med Fast Mag, Stock og Quick Draw. Så ja. Men det var det for den her gang. Og jeg er ude. Ses!